du er typen, der ikke drikker ret meget kaffe hver dag, så kan du med fordel vælge en kaffemaskine til kapselkaffe. Den er nem at betjene, og du undgår noget af den rengøring, der oftest følger med de almindelige kaffe- og espressomaskiner. Put kapslen i. Tryk på en knap, og den brygger kaffen til dig. De fleste kapselkaffemaskiner er relativt billige sammenlignet med espressomaskiner. Men her er det vigtigt at tage højde for, at kapselkaffen til gengæld ofte er markant dyrere end almindelig kaffe. Så på den lange bane kan det være en dyrere løsning for dig. På den anden side, vil du gerne prøve forskellige typer kaffe, så kan du gøre det uden at skulle købe større mængder. Der er stor forskel på de forskellige producenter af maskiner til kapselkaffe. Og derfor er det en fordel at sætte sig ind i, hvad de forskellige modeller egentlig kan. Som eksempel har nogle modeller en mælkefunktion, så du kan lave de forskellige mælkedrikke. Så orienter dig i markedet, inden du køber, så du får fundet en model, der passer til dig. Rengøring er rigtig nem, da man kan købe specifikt rengøringsudstyr til maskinerne.